Nu skal jeg vise, hvordan Kør videre. danser. Kanal. For det gør du. Sylvester Let Lundgaards kanal. Ja, det er godt. Wow. Det falder ned. Wow. Stop videoen. Men den er stoppet. Se det nu. Se det. Husk at like og subscribe. Til Sylvester Let Lundgaards kanal. Det er godt. Farvel. Hej hej.